regnen og løbe en tur. Nej, hvis du heldig begynder det. Med min søde datter. Hvis du heldig begynder det, så sne. Så heldig tror jeg så ikke, for det er tørvejr. Det sned faktisk i morges. Ja, det gør det. Vi har filmet. Det er faktisk noget sneskjæske-shop. Det kan faktisk se her på kanalen. Sludvejr. Nå? Ja. Jo, det var i morges, det vi kørte, ikke også, Pia? Ja. Var det koldt at være ude i børnehaven i dag? Nej. Fryse. Var det ikke godt? Du var ikke. Ja. Jeg vil gerne have hentet dig, men du havde ikke fri fra skole endnu, da jeg havde frokostpause og kunne hente vejr. Det er dejligt, fordi du er hjemme nu i varmen. Ja, det er fordi, at det er vigtigt, at vi skal lære en masse ting. Det er rigtigt. Selvom jeg ikke engang har lært noget. Nej, du lærer noget hele tiden, synes jeg da. Synes nu kan du så lige pludselig ugedagene. Men jeg har i hvert fald lært lidt. Ja. Og lært meget. Ja, rigtig meget. Japper. God tur. Tak. Vi er i gang i sådan en watch for dinner. Jeg tænker at lave sådan en blomkålssalat. Det er simpelthen bare sludder, fordi det er broccoli. Broccolisalat. Med rød peber og tomat og sådan noget goma dressing. Det er sådan noget, der smager sesam. Men jeg vil lige skolde her, fordi at altså de er simpelthen bare tørre og ikke særlig lækre i salaten. Så vi skotter dem lige lidt. Og så skal de bare have noget koldt vand. Og så lige drøb af, og så tænker jeg måske også, at jeg skal tage en appelsin til. Det tror jeg godt nok. Den smager sådan ret sesam-agtig, den her dressing. Der står også, det sådan asiatisk inspireret, men er virkelig god. Ja, og salaten blev samlet her, men jeg lod værd faktisk at putte dressing på, fordi så var der nogen, de ville have sådan noget hjemmedressing på. Og den der, den har jeg altså taget frem, fordi at jeg kan godt se, at min krydderret, den er nok blevet en lille bitte smule stærk. Det er sådan noget gulasch-inspireret. Jeg kan godt se, altså, der er godt med paprika og ting og sager i. Så måske lige lidt creme fraise til lige at mildne luften for de klippede får. Men jeg tror, det bliver godt. Vi elsker strawberry. Strawberry. Ej, det er ligesom sommer, hva'? Jeg har lyst til at tage nogle nu. Jeg kan godt forstå. Til mig. Smager så godt. Det er fjollet. Ja. Hvad er det for noget plaster, du har på? Vi tager de voksne lige først, og ser, om der er noget tilbage. Så ser vi, om der er noget tilbage til børnene. Det her er et sygeplaster, og det er et rumplaster. Det er et sygeplaster. Rumplaster. Ej, de kigger det her. Du kan selv kigge. Nej, jeg er ikke sikker, at der er nok til de små børn. Skal vi bruge mælk til det? Ja, vi skal jobbe med mælk, skal vi ikke? Godmorgen, og velkommen til. Jeg er ved at lave noget morgenmad. Der som skal til tandlægen, og damer skal i skole. Så de skal læses af klokken 8. Lidt i 8. Så, men lige lidt mad først. Og jobbe. Nej, hvad så er med jobbe? Dejligt. Godmorgen, damer. Godmorgen. Er du klar? Mhm. Til en skoledag? Mhm. Ja, er du træt? Lidt. Ja, det er snart weekend, ikke også? På onsdag skal jeg ned ved kontoret. Hvorfor? I skolen. Hvorfor? Fordi at en, der hedder Mette, som der skal stoppe. Okay, så holder I fest for hende? Mm, fordi at vi har lavet nogle små tegninger, så skal vi ned og holde fest dernede i kælderen. Nej, hun bliver glad, hun gør. Det er jeg helt sikker på. Mm. Hun bliver mega glad. Mm. Og det har hun selv sagt, at vi skal ned. Dammer sidder og fortæller om nogle spil, ikke også? Mm. Det er en kat, som der er sort. Og det er en dreng. Og den spiser vandmelon, siger du? Ja, så spiller man alle kernerne ud. Mm.
Ja. Altså, så har jeg sådan en pige, som der gør det, den er hvid. Okay. Den gør bare det på en anden måde, den gør sådan noget. Godmorgen, så skat. Godmorgen, skat. Det var ikke længe, du sov. Du var fridag, ikke? Du kunne sove længe. Vi har meldt dig fri, sådan, så du kunne sove. Det var weekend nu. Ja. Er du sulten? Der er både vandmeloner og ostesandwich og alt ting. Der er jordbær. Og jordbær, det er der også lille jordbær. Du kan bare tage Bertrams tallerken, jeg tror ikke, han kommer op. Jeg kunne spise en, så må jeg godt tænke til. Ja, ja. Jeg kan lave nogle klinger. Det er ikke, om det er nødvendigt. Ja, men det er at spise en over. Ej. Kan du spise en mere? Eller vil du bare have...